Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depends. Her er vi færdig i en rigtig lækker taske, lavet i det her lækre bløde skin. Den er faktisk så stor som en shopper. Den er flettet her foran, lavet i en flot konjakfarvet vaske bøffelskin, og bagpå er den glat i skinnet. Der medfølger to remme. Det her er den ene remme, og den er jo tilpas kort, så den lige kan hænge her som skulderen, om har godt fat i den. Så prøver vi lige at åbne den her i toppen med lynlås. Ind til et stort rummeligt rum, der er herinde. Nede i ligger der den lange, regulerbare skulderrem. Den kan man sætte i og bruge den som crossover. Ellers er der lynlåslomme her i den ene side, og to små lommer i den anden side. Det er en god idé at imprænere tasken inden brug med en god skinimprænering, og så en gang imellem give den læderbalsam, som bliver ved med at være så lækker blød i kvaliteten, men også så den bevarer den her flotte konjakfarve. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig, eller kig forbi.